Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal, og hjertelig velkommen til den her video. I dag, der vil jeg filme et haul. Jeg filmer den faktisk i dag, hvor den skal op, så det kan godt være, at den bliver en lille smule forsinket, end hvad den plejer at være, fordi jeg plejer at skulle have den op om en halv times tid cirka, men ja, der har bare ikke lige været tid før nu, så det håber jeg lige kan bære over med. Og så håber jeg ikke bære over med, at det bare er bryn og mascara. Jeg orkede ikke lige det helt store. Jeg er ikke helt på toppen i dag. Jeg ved ikke, om det er noget sygdom, der er på vej ud af kroppen, eller på vej ind af kroppen. Så ja. Men det her, det bliver et haul for januar. Der er noget januarudsalg. Noget Look Fantastic, som også har været januarudsalg. Så er der noget shopping for Malmø. Og så er der noget tøj og noget, hvad hedder det nu? Nogle fødselsdagsgaver. Og noget, jeg ikke kan vise, fordi der er nogle af tingene, der er røget i julekassen, og der er nogle af tingene, der er købt på iTunes. Så jeg tænker, vi bare starter med de forsinkede jule/fødselsdagsgaver. Og det ene var en fødselsdagsgave fra min nevø. Han har malet det her meget fine billede af os i ens tøj og med Pepsi'er i hånden. Det er mig her med det store hoved. Min søster har fortalt, at han altid, når han tegner mig, så får jeg sådan et meget stort hoved. Det passer meget fint. Jeg har et meget sådan rundt hoved, så ja. Og så er det ham med det lille hoved. Så den har jeg, skal jeg have hængt op inde i stuen, men lige nu der står den bare foran min computer, fordi at jeg ved ikke lige, jeg skal lige have fat i nogle søm og sådan lidt. Noget, jeg har fået af min svigerfar og svigermor, er et par høretelefoner. Det er de der fra, hvad er det nu, der hedder? Studi, tror jeg, og modellen er Nivo, og det er lyserød og rose gold, så de passer til min telefon. Det er sådan nogle Bluetooth-nogen, og så er det her, den man oplader dem i, og så er der et stik her til at oplade den. Så dem har jeg i hvert fald også fået. Det er det der Danny Wellington-ur, jeg fik penge til, og det er det her. Det er skiven, er 36 mm, og det er i sølv. Jeg kan ikke huske, hvad modellen hedder, men jeg mener, jeg har linket til det nede i beskrivelsesboksen. Men ja, det er i hvert fald den nye udgave. Jeg har også et rose gold i den gamle, hvis man kan sige det sådan. Men ja, og så var der et armbånd til, fordi jeg var rigtig heldig at få noget rabat, fordi de havde det her, det hører sammen som en gaveæske, hvis man tilføjer dem her, så der fik jeg noget rabat. Og så havde jeg en kode fra Gekko fra familien fra Bryggen. Hun har samarbejdet med dem, og der brugte jeg den kode, hun havde. Så rigtig skulle jeg have givet 1900, eller skulle der gives 1900 for de her to, men den kom helt ned på 1250 kroner for dem. Så det gjorde jeg. Det var simpelthen de forsinkede fødselsdagsgaver og julegaver. Og så tænker jeg, at jeg vil starte med de ting, jeg ikke kan vise, så jeg lige husker dem, fordi nogle gange så har jeg glemt dem. Første er julekugler fra Rema. Der vil komme billedet op her, hvis jeg kan finde det. Der er en ting, jeg er lidt i tvivl om, jeg kan finde billedet på. Men julekugler fra Rema, som er her, det har jeg taget billeder af, inden jeg puttede dem i julekassen. Så er der de var fra Rema, så fik jeg sagt det. Så er der fra Saxo, der har jeg købt deres Sense slank med grøn mad. Der kommer også lidt billede op af her. Og den har jeg linket til noget i notatet. Men ja. På iTunes, der har jeg købt Aladdin med mennesker. Og en app, der hedder Vegansk, som er Martina fra De Unge Mødre. Eller hun har været med i De Unge Mødre, hun er ikke med mere, som har lavet en app. Jeg ved ikke, om hun har lavet den i samarbejde med nogen, fordi når man går ind på den, så står der bare Vegansk. By Selina Martina. Så ja, men den har jeg i hvert fald også købt, og det har jeg købt for det gavekort, jeg fik af min bror i fødselsdagsgave, og jeg har nu lidt penge til over, så der har jeg overvejet at købe jokeren, og så lidt de sidste penge selv, men det finder jeg ud af. Lige nu har jeg ikke så travlt med at få brugt de sidste penge. I Disney, der har jeg købt en julemini, som også kommer billeder bag her. Og så har jeg købt en Star Wars kop, den kan jeg nemlig vise til min kæreste, som han kan have på til at stå inde på,
på sit skrivebord. Den var godt nok ikke sat ned på juleudsalg, fordi jeg tror, det er lige Star Wars var lige kommet i biograferne, eller de kom den ikke omkring den 18. December, mener jeg, og jeg var i, det var lige omkring starten af januar, så der, den kostede 109 kroner, jeg glemte at tage prisen af. Så den smider vi lige ud, men den der Minnie Mouse, den var sat ned. Jeg har også købt noget sengetøj fra Jysk, som jeg også lige sætter billedet ind af her, fordi at det er til min kædedyne. Det er godt nok det samme, som vi har, og det er en dobbeltdyne, og jeg gider ikke ligge hen og hente det, så der kommer også lidt billeder bag her. Vi har det både i sort og grå til vores dobbeltdyne, og jeg har købt det grå til min kædedyne, og så har jeg tænkt mig at købe det sort, og så vil jeg også gerne have et sæt Harry Potter sengetøj, som man også kan få Jysk, men ja, det bliver på et andet tidspunkt. Så, nu er vi nået til det, jeg kan vise. Lad os starte med tøjet, fordi så kan jeg få hængt det på plads. Det hænger nemlig her. Det første, ej, sidder bøjlerne fast i hinanden. Det første, jeg har, det er en lang kjole, som ser sådan her ud. Jeg viser den altså bare lige på bøjlen. Den er sådan rimelig nedringet. Så jeg tror lige, jeg vil høre min mor, om ikke hun kan sy. Enten lige sy den fast, eller ligesom de andre kjoler har jo sådan nogle trykknapper. Det er der ikke på den her. Så hvis den bliver alt for nedringet, og jeg synes, man kan se lidt for meget bryst, så får jeg bare min mor til at sy en knap i, eller sy den der, hvis det er. Men det er i hvert fald bare sådan en lang kjole, der ser sådan her ud. Andet er noget, jeg købte, eller har fået af min mor fra, hedder det La Gazelle, tror jeg, der er det udtales, som ligger ude i Rødovre, og det er sådan en pelsforretning-agtig. De har også jeans og alt muligt andet, men der havde de har sådan noget ophørsudsalg, fordi at de har gået konkurs. Det var noget, min søster fortalte mig, men det var vist noget med, at de er blevet opkøbt igen af nogle andre. Jeg tror, det var det, hun fortalte mig, min søster, at hun havde læst, at de var blevet opkøbt, så derfor kørte de sådan noget op her, socialt, og der havde var den her pels sat helt vildt meget med. Så sådan en fik jeg af min mor. Det er sådan en rigtig, sådan en, man kan gemme sig i, og sådan, altså sådan en rigtig Cruella de Vil-agtig får jeg sådan en reference til, fordi det er sådan, man kan ikke så rart at få i næse og mund. Skal vi ikke tage det i den ende, jeg ligesom kan nå det i, fordi så kan jeg måske lige lægge nogle af tingene på plads, og lige få det sådan af vejen eller ned på gulvet. Men jeg tænker, vi starter med det, jeg købte, da jeg var i Malmø. Der fik jeg nogle ting her, fordi at min søster, hun, eller ikke min søster, min mor, hun betalte sådan for min jæse. Fordi hun har jo ikke noget kort, hun er 12 år, så hun skulle ligesom have en, der kunne betale for de ting, hun skulle købe. Og der er der sådan en lille forretning, eller ikke lille, den er ikke lille, men den er sådan lidt mærkeligt indrettet, fordi der er så meget på hylder, og hylderne står tæt og sådan noget, som er sådan noget Harry Potter merchandise og alle mulige de der Popmaniac, hedder de ikke det? De der dukker, man kan få i, eller købe i sådan noget, så det Harry Potter eller Star Wars eller sådan noget. Og der havde de også en sektion med slik, så der fik vi sådan nogle her. De der Kool-Aid, jeg har jo smagt det før. Jeg har ikke smagt nogen af de her smage, men jeg synes, de så ret lækre ud. Og det er jo sådan noget limonade noget, så jeg fik en med kiwi. Der var faktisk, jeg mener nemlig, at vi alle, både mig og min jæs, købte alle de her fire, og så fik hun en mere, som jeg ikke har købt. Altså en smag mere, jeg ikke har købt, mener jeg. Det var lidt sjovt, fordi jeg synes, de her, dem havde hun også, men ja. Lad være med at hænge op på det. jeg mener den nemlig bare, nogle gange kan jeg ikke helt. Hukommelsen er ikke helt så god. Men ja, der er strawberry and kiwi. Blue raspberry and lemonade, og pink lemonade, det er sådan noget, hvad det nu det hedder, grapefrugt-agtigt noget, og peach mango, som er den her. Og noget andet, jeg også købte, jeg var i Sephora, og Lindex, er det det, der hedder, men lad os starte med Sephora.
Og der købte jeg to ting, og så fik jeg to ting i min, hvad hedder, i sådan en, de kaldte en goodie bag. Altså for mig er en goodie bag lidt mere, men, men ja, fordi jeg købte den her Sephora Lyse face mask, og det var så der, jeg fik en goodie bag med. Det var faktisk, da jeg så skiltet, at man kunne få sådan en goodie bag med, hvor jeg tænkte, ej, det vil jeg se, hvad det var. Og så købte jeg sådan en. Det var ikke noget voldsomt, man skulle købe for at få den. Så den, den købte jeg. Så var der viselig goodie bagen, fordi jeg er bange for at tabe det, jeg har i hånden, hvis jeg skal åbne det. Så der var sådan en lip cream stain. En cream lip stain fra Sephora i rød, som er Always Red. Og en Sephora Acid Hydrating, Super Hydrating All Day, et eller andet creme. Jeg var nemlig lige inde og skulle læse, hvad det var, om det var en renseting, eller hvad det var. Og så købte jeg den her Marc Jacobs Omega Glaze. Og den var sat ned for 545 svenske. Det ved jeg ikke lige, hvad i danske, men 327 til 327 svenske. Og det var lige omkring 250 kroner, mener jeg. Det var, og det er en kæmpe highlighter. Man kan også få den som bronzer, de her Omega Glaze. Det er bare, at det er sådan nogle store nogen. Og det her, det er Jet Girl i farven. Og det er den, der ser sådan her ud. Jeg mener, den kom i forbindelse med julen, men ja, jeg må ikke hænge mig op på det igen. Jeg kan ikke helt huske det, men jeg har kigget på den. Og jeg havde også kigget på den i hvid, men det er bare sådan en her gylden highlighter. Jeg havde også kigget på den i hvid, men jeg synes, den her farve, jeg kunne ikke rigtig bestemme mig, og så tog jeg bare den, der var egentlig bare sådan den. Så lagde jeg dem på plads, og så tog jeg bare den, der var øverst. Og det blev så denne her, fordi jeg kunne ikke lige bestemme mig for, hvilken, om det skulle være den hvid, den der var sådan mere hvid, eller om det skulle være den her. Men den ser i hvert fald sådan her ud. Virkelig, virkelig flot. Højløjder. Og så var vi i Linux, tror jeg det udtales, og der købte jeg nogle negle, der ser sådan her ud. Jeg prøver lige at gøre det lidt hurtigt, fordi jeg kan se, at den her, den bliver meget, meget lang. Negle fra sådan, i sådan noget marble. Eller hedder det ikke det? Marble, yes. Et hårspænde, som er med de der ting. Det var ret billigt inde i Lindex, og jeg havde også kigget på det i nogle andre butikker, hvor der var perler, hvor de kostede meget mere. Og så købte jeg sådan et par mere naturlige, fordi jeg kom til at klippe dem lidt for langt. Så det ser ikke pænt ud i de naturlige, jeg havde. Og det her, det er Professional-linjen. Og det er deres 110. De er rigtig flotte og naturlige. Jeg har set ret mange, der bruger dem. Så derfor så valgte jeg at købe dem. Lad os tage Look Fantastic. Jeg har købt Pixi's Glow Skin Tonic, som er den her. Og så købte jeg det der Honey Sweet. Hvis I har set min min festfredag, så har jeg set det her i aktion, som var det sidste honey set, som jeg manglede. Og det, hvis I vil se tutorialen, jeg har lavet med hele det, så linker jeg det ned i beskrivelsesboksen. Nej, jeg linker det her op i kortet. Og der er to fra den der honey serie, og så er der en fra kirsebærserien, cherry, og så er der en fra Heat California Honey. Og det er en metallic. Som er der. Så er der Keep Tame, som er sådan sheer. Og det er den, jeg har på i den video. Hvad var det? Ja. Den er der. Heat kollektions tingen er Hot Red, og det er Comfort Matte. Ej, den er flot. Den er der. Og Bing
som er comfort mat, og altså. Og den er der. I normal med min mor, og der fik jeg sådan to cotton pads her. Den ene har jeg brugt i, men jeg har bare lige lagt den ene frem, så jeg kunne vise det. Fik jeg sådan en, og så en, eller sådan to, en concealer. Det var egentlig, fordi der var lang kø, så det var dumt, hvis vi begge to betalte sammen. Det var ligesom sådan for det, for at, at fordi der var rigtig mange mennesker den dag, da vi var i Røde Centeret. Så var der to andre ting, jeg også fik af min mor, fordi de var sat ret billigt ned. Jeg fik en lille kalervase her i den der. Jeg gider altså ikke lige finde den, fordi jeg er bange for at tabe den, når jeg sidder sådan her med dem. Og den var sat ned, som I kan se. Nu skulle videoen op. Men der kan I se, den var sat ned fra 200, eller fra 200 til 60 kroner. Så den fik jeg. Og det er den, der er 12,5 cm. Så fik jeg også de her tre, fordi de var sat ned fra 300. De her, det koster normalt 300 til 50 kroner. Og det var det, jeg så ude foran butikken, at de havde. Og så da jeg kom længere ind, så fandt jeg den her. Så det fik jeg også af min mor. Så var jeg selv på januarudsalg i starten af måneden. Jeg snakker lige, mens jeg finder tingene frem her. Og der købte jeg noget lidt forskelligt i nogle forskellige butikker. Jeg starter med normalt, der købte jeg en hårfarve, som er sådan en anden grå farve her, som faktisk var den, jeg ledte efter første gang, jeg ville have gråt hår. Og det er den, der hedder Dusty Silver, men den havde de ikke de steder, jeg var inde. Så derfor prøver jeg den nu næste gang, jeg skal have. Jeg har nemlig også en afblejning. Så når jeg er færdig med den shampoo og balsam, jeg har i gang nu, så farver jeg mit hår, fordi at jeg vil gerne lige have brugt det op. Fordi man skal bruge silver shampoo til det her. Så købte jeg, da jeg var inde og købe hårfarve, så købte jeg tre sæt negle. Jeg købte nogle short round og nogle flexible and no French stiletto. Jeg kan godt lide bare have dem liggende som reserve. Dem her, det er sådan nogle, man kan lægge negler hen over. Jeg kan godt lide at have dem liggende i reserve, hvis man ikke lige kan få lavet negle. Og jeg købte sådan nogle her Technic Fills, som er nude. Som ser sådan her ud. Og fra Technic Fills Nails, som ser sådan her ud. Jeg kan godt lide at have dem liggende, som sagt, til hvis... Ja. Så var jeg nede i Matas for at hente den pakke, jeg bestilte i slutningen af december. Den kom først der i starten af januar. Og det er to Essie-nejlak, og den ene hedder Under Warps. Jeg er ked af, hvis den her den bliver lidt lang, men jeg håber, I grabber et eller andet. Men det er sådan en blågrøn en, som er rigtig, rigtig flot. Og så er der Gadget Free, som er sådan en rigtig flot sølvfarvet en. Så var jeg, da jeg stod i kø i Matas, eller da hun var inden for at hente den, jeg stod ikke i kø, men hun var inden for at hente pakken, der så jeg, at de havde Batiste Omblette and Bowlocks og Powerful and Bold Camouflage, og de havde dem til 50%, og jeg stod faktisk og tænkte, at jeg ville købe dem inde i normal. Men der kostede de jo også 39 kroner, da jeg så dem i Matas, så snuppede jeg to med, fordi så fik man to fælles pris, fordi der var halv pris på. Og så var jeg faktisk også i The Body Shop, og der var 30% på, så jeg købte to Juicy Pear Shower Gels. Fordi den er lidt bange for at bruge, fordi den er så god, den dufter så godt. Så jeg købte to, om så man kan have dem i 3 år. Så ja, det var alt, jeg havde for den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Hvis I kunne, så må I meget gerne huske at give videoen et kæmpe like og kommentere på kanalen. Altså kommentere på videoen. Hvis du kan lide min kanal og har lyst til at støtte den lidt, så kan du abonnere på... Abonnere eller subscribe alt efter, hvordan om din YouTube dansk eller engelsk. Og så får du i hvert fald en notifikation om, at jeg lægger en ny video ud. Hvis du kunne tænke dig at følge med i lyd bag kameraet, så er min social media, som altid får skrevet med beskrivelse. Ellers må jeg hente dig, til vi ses igen.